Jeg sidder hernede og får ordnet hår og negle, og jeg skal have krøller, og så har vi valgt den her farve negle, fordi det passer til mit tøj. Jeg har så fået spørgsmålet om, hvad mine følger de skulle hedde, og jeg har tænkt over det, og jeg synes, at de skal hedde en digter. De skal være digter.